En andengrads ulighed er et udtryk for et sted i en parabel, hvor at der er et sted, der ligger under et vist punkt. For eksempel, hvis man har en forskrift, så kan man sige, at uligheden, man vil gerne finde det sted, hvor at parablen er under et vist punkt eller over et vist punkt. Det kan så være uligheden til det sted, hvor at den er over eller under. Ja. For eksempel, hvis man har en koordinatsystem her og en parabel, så er alt det her, der er under x-aksen, det er, uligheden. Ja, og så kan man jo så begynde at udregne på, hvor meget det er, som rent faktisk er under. Ja. Nu vil jeg komme med et eksempel på en andengrads ulighed i en parabel, hvor A er positiv, hvilket vil sige, at parablen går den her vej. Vi skal altså finde det punkt i parablen, hvor at der er noget, der er mindre end 0. Altså hvor at parablen ligger under x-aksen. Hvis vi starter med, skulle jeg jo i virkeligheden udregne diskriminanten og udregne røddernes, men vi springer lige et par punkter over, og så ved vi ud fra den her forskrift, at rødderne hedder minus en halv og 1. Det vil sige, at jeg kan tegne en parabel her, som går igennem minus en halv og 1. Det jeg så gerne vil finde ud af nu, det er alt det her af parablen, som ligger under min x-akse. Jeg ved, at min ene rød ligger her, og den anden ligger her. Så derfor så ved jeg egentlig, at fra det her punkt til det her punkt, der ligger min parabel under x-aksen. Så jeg kan konkludere, at uligheden ligger fra minus en halv til 1. Okay. Man kan også vælge at finde uligheden, hvis for eksempel man skal finde noget under minus 3 på y-aksen. Det kan man gøre ved at tegne parablen først. Skal den skære i minus 2, det er her. Så den sur går nedad. Så kan man sige, hvor findes minus 3 på y-aksen. Den findes her omkring. Her. Så laver man en vandreststreg ud. Så kan man så aflæse, at det under minus 3 er parablens ulighed. Så skal jeg herfra det her punkt, hvor den rammer minus 3 parablen, og fra det her punkt, der er parablen over minus 3. Det vil sige, at den ikke er med i DM. Så fra minus uendelig til det her punkt herovre, der er den under minus 3. Og igen, fra det her punkt herovre til uendelig er den under minus 3. Okay. Hvis vi har... Jeg vil nu vise noget mere om andengrads-ulighederne. Hvis vores parabel nu er sur, altså hvis det er minus, det der A og det der minustegn, så er det en sur parabel, så går den sådan her. Wow. Og så har jeg så taget en andengrads-ulighed, minus 2x i anden, og det minus 2 gør så, at grafen bliver sur, ringe vel nedad, plus x plus 1 er mindre end 0. Det vi først skal finde, det er, at vi skal jo finde rødderne. Og for at jeg ikke skal lave sådan en kæmpe stort regnestykke, så har jeg bare startet med at finde ud af, at rødderne er minus 1 og 1. Okay, og så vil jeg så tegne parablen. Jeg vil ikke gå igennem minus en halv og minus en halv, og den går igennem 1. Så den går cirka sådan her. Ja, knap så pænt tegnet. Okay, og så skal vi så finde ud af, hvilket punkt er grafen mindre end 0. Og så kan man så se, at når grafen er herfra og hele vejen til sted, så er det under 0, så er parablen mindre end 0. Så man kan sige, at at løsningen er uendelig, minus uendelig, fordi det er jo til venstre for x-aksen, minus uendelig til minus en halv til minus 1 divideret med 2. Kan du se det her? Okay.
Og den laver sådan et her tegn. Det betyder, at det er foreningsmængde. Det betyder, at der er sådan set 2 resultater. Og det er bare det, tegnet viser. Og så vil jeg tage heroverfra. Den går fra 1 til uendelig. Og så har vi så løst den der andengradsmulighed, og det her er resultatet. Ja. Okay, jeg vil nu svare på et spørgsmål om definitionsmængden, og hvad det har noget med andengradsmulighed at gøre. Og det har det sjovt nok, siden du spurgte om det. Okay, vi har nu taget et andengradspolynomie. Okay, og det andengradspolynomie er så, vi skal så finde ud af andengradsmuligheden, hvor den er sådan mindre end 0, ikke? Og så er så tegnet et eksempel på, hvordan den kunne se ud, ikke? Så kan vi jo se, at når det ser sådan her ud, vil andengradsmuligheden være uendelig, minus uendelig. Så det her derfra først. Minus uendelig. Altså, man skal finde ud af, hvor grafen er større end 0, selvfølgelig, ikke? Den er større end 0, minus uendelig, til minus 2. Til minus 2. Og så laver jeg lige sådan en boom, og så går det lidt skråt ned. Til, eller og, det her punkt, vi skal så lige gå sådan der. Okay, fra 2 og fra 2 til her, skriver jeg her. Og fra 2 til uendelig. Hvis vi så tager definitionsmængden, ikke? De gyldige x og de her, og siger, de vil kun have herfra og hertil, ikke? Det vil sige, definitionsmængden er 1, 2, 3, minus 3. Det er... Kan man se det? Okay. Men det er ikke så tydeligt. Det går nok. Ja, jeg skriver bare her også. Jeg siger definitionsmængden. Minus 3 til 3. Jeg skulle skifte den. Okay. Så kan vi jo se, at så bliver det her skillet, ikke? Og så der, hvor at grafen er større end 0, det må så kun være lige det her område. Lige det her område, ikke? Og så lige pludselig så er andengradsmuligheden jo fra minus 3. Den bliver så til minus 3, minus uendelig. Og så sammen her, den er, ja, den skal så gå sådan her. Så kan man se, at den er fra 2 til 3, i stedet for 2 til uendelig. Jeg skal også lige tage det der. 2 til 3. 2 til 3, i stedet for 2 til uendelig. Så ja, definitionsmængden og værdimængden har noget med det at gøre. Nu har vi så indskrænket parablen, så VM ligger på det her punkt, som hedder minus 2, til det her punkt, som hedder minus 1. Og så fordi der er... For nu vil jeg så også for det her punkt herovre, som hedder 1 på x-aksen, til 2. Så kan man så se, at andengrads uligheden ændrer sig i forhold til værdimængden.